Velkommen til Asia Arkade København. Jeg står her sammen med Kenneth. Og Kenneth har fundet på en lille træning, vi skal lave i dag. Kenneth, hvad er det, der skal ske? Jamen i dag skal vi løbe 8 gange 400 meter, så hurtigt vi kan. Og så med 2 minutters pause mellem hver omgang. Det vil sige 400 meter, 2 minutters pause, 400 meter, 2 minutters pause osv. 8 sæt. Så det bliver godt. Det var første omgang. Der er lige gået det første minut, tror jeg. Og jeg har fundet, at det bliver lidt hårdt på et eller andet tidspunkt. Det bliver lidt hårdt. Der er en god vind i dag også, så modvind på hele den langside. Men vi cykler os selv op med at sige, at det går hverken op ad bakke, og det er heller ikke minusgrader. Altså, vi har sko på og alt muligt. Altså, det er ren luksus, og vi har også solbriller også. Og Det kan blive bedre. Kender du sine nye løbebriller på? Yes, Ups. jeg er gear freak, så Lige præcis, du går meget op i det. Det var 4 omgange. 4 tilbage. Det er ikke hårdt. Vi simulerer bare, at vi er forhuset. Vi er ikke forhuset. No excuse. 6, ikke? Vi mangler 2. 2 omgange endnu. Og det kender mig egentlig bare vil sige, det er, hvis man ikke har så meget tid til at træne, og man gerne vil have en ordentlig workout, 400 meter, 8 gange, så lige for at varme lidt op, det har vi også gjort. Og så 2 minutters pause. Det tager ikke så lang tid. Og hvis I gør det rigtigt, så er det rigtig motherfucker hårdt for at sige det lige ud. Det er Det er noget, der rykker.